undskyld søde. Sådan her. Kan du ikke lige aflevere en pil til mig, please? Nej, det er min. Aflevere. Er det din sidste pil? Aflevere. Nå, no, hvor er det så, du var sådan aflevere. Men jeg skal ramme dig jo. Nej, det skal jeg ikke. Jo, jeg skal. Nu tager jeg pilen fra dig. Du kan du lade opføre dig ordentligt, kan du? Åh, okay. Du kan få tage en seng, kan du? Okay, jeg skal nok tage en seng så. Men, selvom jeg har taget en seng, så... Jeg skal ikke tage det græs. Så skal det ikke stoppe os for os og sige... Åh, hej! Åh, hej folkens! Velkommen til... Minecraft Expedition. Sæson 5. Ved I hvad? Sæson yippie! Det værste, ikke? I den bemærker nok en ting. Hvad... Hvorfor er alt så... Standard? Ja, det hele er standard. Det... Ej, det er rigtigt. Det har jeg faktisk ikke tænkt over. Hvor er alt det der fancy farver og sådan noget, I har? Hvor stemning? Hvor realismen? Ja, nu ligner det bare Minecraft. Yeah, lige Minecraft. Uden nuancer. Sådan, hvor er alt det seje blevet af? Ja. Men sagen er, at du ved, der er kommet en ny version af Minecraft. Det er der. Version 1.15 er kommet. Og for en gang skyld, der kan vi bare opdatere. Ja, yeah, vi kunne bare opdatere direkte, ingen mods. Så det betyder rent faktisk, at vi er i 1.15 lige nu. Yes, vi er faktisk i den nyeste version. Og for, hvad er det nu? Hvorfor er det nu 1.15 er noget, folk har glædet sig til? Altså, jeg kan ikke huske hvorfor. Jeg ved godt, hvorfor I godt kunne lide 1.15. Ja. Det er fordi, at det er et højere tal. Ja, alle kan lide højere tal. Alle kan lide højere tal. Hvem kan ikke lide højere tal? Så velkommen til et højere tal, guys. Det er version højere tal, yes. Ja, det er fantastisk. Et højere tal, og det er derfor, vi bare er ude og mine lidt og sådan noget der. Altså, mining ved, diamonds. Det er lige meget. Altså, så nu har I set 1.15. Skal vi gå tilbage til 1.14 igen? Ja. Yeah. Ja, skal vi ikke lige gå tilbage til 1.14? Det synes jeg. Så vi kan få noget pænt. Så... Nej. Ved I hvad? Der er jo kommet noget nyt i 1.15. Noget, som vi har set meget længe. Og vi har vidst meget længe, velkommen. Men nu er det her. Nu er vi her faktisk. Det bier. Hvorfor klør min lår helt vildt? Jeg går lige, når jeg lige skulle sige det. Så siger du, hvorfor klør min lår sådan et? Det klør helt vildt. Ja, det. Det er sådan lidt normalt, når jeg sådan barberer mig, så panikker, så klør jeg så meget. Oh my god, svisk. Jeg vil fortælle, at der er kommet bier, og så sidder du og snakker om, at din lår, de klør. De klør helt vildt. Så klør igen. Nu begynder min lår at klø! Nej! Kan jeg ikke det med, at man hører nogle andre, det klør bare mega meget? Nu begynder der så klø på min lår, for nu sidder jeg og tænker, uha, da, nu klør det. Det er ikke spørgsmålet, klør jeres lår? Ja, klør jeres lår også lige nu. Hey, har jeg også husket at trække vejret? Har jeg også husket at blinke med øjnene? Jeg prøver lige at blinke. Har jeg også husket at klø jeres næs? Åh, det klør altså på jeres næse lige nu. Kan du lige mærke det? Åh, ja, det er dejligt. Jeg klør faktisk. Åh, det er helt ubehageligt. Åh, klø lige igen, ikke? Åh, det var dejligt klø. Ej, det klør mega meget på mit knæ lige nu. Åh, jeg synes, du er langt væk fra mig. Men hvorfor? Det er, fordi jeg samler lige noget kul op, inden vi går op. Jeg tror, vi skulle samle diamanter. Nå, du er her. Det er, fordi der er en masse kul. Er der ikke også diamanter hernede? Det ved jeg ikke sikkert nok. Det er mere om, er vi i diamanter? Jo, vi er i diamantlag. Det er lag 13 her. Wow, det er en lille dyb grotte, så er det ikke det? Jo, det er mega dyb grotte. Men vi skal også op og prøve at få fat i nogle vi skal nogle have bier. Nogle freaking bier. Jeg ved i hvert fald, at bier, de kan faktisk fungere som nærmest en automatisk... hvad hedder det nu? Sådan det der... hvad hedder det nu? Bone meal! Skal vi egentlig bruge masser af enderpearls? Ja, brug enderpearls. Det kan vi altid bruge. Okay, fordi jeg har fundet 3 endermen sammen. Jeg har mistet min pickaxe. Altså, kommer du ikke op. Hvis du går forbi alle... Det er fordi, jeg gerne vil dræbe endermen, når der er 2 mere. Jeg har bare ikke noget lys. Oh my god, er det her også en del af grotten? Ja, nemlig. Det er ikke dybt hernede. Der er 2 mere. Jeg har ikke nogen pickaxe længere. Du må gerne låne min. Mange tak. Værsgo. Vi skal virkelig have enchantet nogle bøger, så vi kan få fat i en... Jeg vil gerne have noget fortune. Yeah, det kunne være fordi, mega godt. Prøv at se også, hvor mega meget der er her. Der er mega meget, ja. Åh, nu har jeg jo ikke nogen pickaxe. Nej, det er godt tænkt, ikke? Hvis du giver mig din pickaxe, så har du sjovt nok ikke en. Jeg har da ikke noget jern. Du har da ikke... Nej, tjusk, der er noget, der dræber mig. Så du ikke lige kigge på dit enderman der? Nej, jeg skal ikke. Hvor meget kul har du lige nu? Fordi vi skal bruge dit kul til håret. 22 kun?
Sig mig, husker 22 blokke, ej. Husker du slet ikke om mig noget, eller hvad? Jeg har ikke nogen pickaxe længere siddet. Ja, lige nu har du ikke, men lige før havde du. Jeg kan godt, det var sådan den dårligste undskyldning nogensinde. Ej, men jeg havde ikke nogen sådan et. Ja, men det havde du lige før. Hvad? Hvad var det? Var det der lige min pil? Nej, det var ikke din pil, det var det stadig. Jeg troede lidt, du smed min pil ud. Nej. Så havde jeg været mad. Men du smed også noget andet ud. Mad because bad. Så hvis du smed noget andet ud. Hvad har jeg smidt ud? Du smed kød ud. Ja, rådent kød. Nej, godt kød. Sidst det er rådent. Du smed det gode kød ud. Jeg kig lige, hallo, der det er ligesom sådan, at har du sidst, kan du nogen anelse om, hvor dyrt det er for rådent kød? Jeg kom til at drøbe en endermand. Har du smidt ham ned i lagemagen? Ja. Det var ikke så godt for ham. Jeg kan høre dens forbandelse. Ved du hvad? Han troede måske, det var et boblebad. Det kan være, han lige troede, det var et boblebad. Lige sku, præcis, han det var et boblebad. Han skulle lige et spag, skulle han. Det var lige spag. Det var luksus for dig, ikke? Spag. Fedt, mand. Badekar. Kom med mig, søde. Kom her, kom her. Kom bare lige stå der. Oh my god. Kom her, kom med mig. Vi skal have fat i noget mere kul. Skal vi have noget mere kul? Nogle flere kulhydrater. Oh my god, lad være. Okay, skal vi måske skal vi bare gå op. Jeg tror det er nok jokes for i dag i hvert fald. Måske burde vi bare gå op. Nej, søsteren. Den der. Se, hvis du havde, havde min pil, så kunne jeg skyde den. Tisk, jeg har din 8 pil. Har du stjålet 8 pil fra mig? Jeg ved ikke, hvad jeg har stjålet fra dig, men jeg har bare 8 pil. Jeg kan da bare antage med det samme. Ah, men de er stjålet. Selvfølgelig er de stjålet. Hallo? Hallo? Hvorfor skulle de ikke være stjålet? Du har da åbenlyst taget dem fra mig, for jeg har dem ikke. Hallo, kan du se problemet? Jeg har ikke pilene. Ergo, du har taget dem. Hvad sker der for dit bornholmske? Hallo? Du lyder ikke som bornholmer. Jeg er ikke Benny One. Så jeg får et bil, du kan ikke finde vej. Jeg har faktisk hverken mad eller noget på mig. Jamen, så kan du bare finde hen til Bornholm, kan du? Der var du jo så fint i raft. Du går så. Hele vejen op! Hvad? Du går hele vejen op? Og der er du! Jeg er ikke gået hele vejen op, jeg gik bare lige op og tog noget mere kul. Det er faktisk lidt dumt, at jeg tager kullet nu, fordi jeg kan så godt prøve, så vi kan få en Silk Touch pickaxe. Hvis jeg nu faktisk kunne få en pickaxe, ville det være rigtig rart. Hvad sidder du over? Jo, jeg troede, der ville falde. Men da, skal vi ikke gå op? To the moon! To the up! To the up! Og det værste, der er virkelig lang vej op. Kan vi ikke bare sige... Skal vi sige... Oh, ja. Den forkerte en, den har ikke det. Nej, der. Man skal sige... Det er det her, man skal sige. Jeg elsker den. Åh, nej. Jeg beskytter dit smil, søske, mens... Jeg kan ikke finde... Hun ikke kan finde... Åh, nej, jeg kan ikke finde ud, hvor vi bor. Kan du finde ud, hvor vi bor? Har du Google Maps for din GPS? Undskyld. Kan du finde GPS'en? Så var nice dagens fanart der. Det var lige nice, inden jeg lige fandt på mit bord, det var dagens fanart. Synes du skulle finde dagens fanart? Du skulle finde mig, Torsi. Jeg har lige fundet dagens fanart til i dag, så det skal jeg glæde til at se, når episoden er slut. Som I hvis ikke ved det, der er jo dagens fanart. Faktisk en anden ting, der også er. Altså, jeg håber, at I ved det. Altså, jeg vil være skuffet, hvis I ikke ved det. Men hver eneste gang, vi laver en video, der er der også en dagens medlem. Og det er dem, som der faktisk har været inde og... Hvad lavet sig om til medlem på kanalen? Yes, man kan faktisk, man, vi har faktisk lavet en billig version af det også nu. Yeah. Så er det mere sådan et, så kan man blive highlightet i en video. Så kan man blive fremad. Se. Lækker. Har vi fået så mange kartofler? Er de done? Kan vi bare det var ikke done. Awesome. Eller hvad? Er de ikke? Jo, er de ikke done? Du får da kartofler. De er done, de der. Dem der er sådan her. Eller fik kun en der? Nej, der er to i den der. Det er ikke alle, der er done. Dem der har to af de der, de er done. Kan du se det? De der har to blad, der går op, den har også done. Og der er en masse, der er done på den anden side, udover den sidste. Ja, lige præcis. Det er nice, så kan vi få noget mere mad, vi mangler det. Jeg går indenfor. Hjem, kære hjem. Kan jeg lige vil sige, at det her er det, men nej, det er det ikke. Jeg har ni. Ni hvad? Jeg har ni kartofler. Jeg har puttet dem i kisten. Jeg smukker lige en masse kartofler. Ej, Siske, I bliver så nødt til at så lave joken. Siske? Ja? I'll drop the beat. Tror du overhovedet, folk forstår joken? Det er en beat. Guys, forstår I Samis joke? Drop the beat. Du har
der ikke joke med at forklare joken. Okay. Det er en rød bide. Det hedder en beat. Så det er drop the beat. Ah! Ah! Ej, I synes, det var sjovt, jo, ikke? Please. Jeg synes, det var sjovt. Please sig, det var sjovt. Please sig, det var sjovt. Hvorfor har vi giftige kartofler i kisten? Selvfølgelig har vi da giftige kartofler. Hvad hvis nu vi skulle forgifte nogen? Hallo? Hvorfor har du lyst til at forgifte? Hallo? Hallo? Altså, forgifte? Altså, hvor tit kommer du ikke ud for en situation, hvor der kommer gæster, ikke? Og du hader dem? Det er sådan, jeg vil gerne giftes en dag, men jeg vil ikke forgiftes. Ej, det er heller ikke en så god idé. Ej, præcis. Altså, det er ikke så godt. Det er lidt for meget af det gode. Lidt for meget af det gode. Ja, jamen, altså for gifte, så bliver man jo for meget. Ja, det er lige præcis det der problemet. Og det er altså ikke godt at blive for meget. Det er så underligt rundt uden den der Versailles pack. Ja, jeg synes det er med, men så alligevel ikke, fordi det er sådan, det ser alligevel heller ikke helt. Altså det ser meget hjemligt ud, men det er lidt. Jeg savner effekten. Jeg savner det. Jeg savner det. Jeg vil tage mit headset af hovedet. Ej, det vil ikke være så. Hvordan kan du tage med det så hurtigt? Det hoved er så lille. Hvad? Sagde du, jeg har et lille hoved? Ja. Vi mangler virkelig et enchanting rum. Vi skal have lavet vores rum, så vi kan begynde at lave enchanting og sådan noget. Det værste, vi kunne faktisk godt begynde at lave første sal. Jeg ved ikke, vil du måske begynde på det, så skal jeg måske skaffe noget mad, for vi har faktisk ikke noget mad. Hvad skal gulden egentlig lave sig indvendigt? Gulden? Fordi jeg tænker lidt, hvad hvis du bare, du kigger her, ikke? Hvad hvis vi bare laver et lag? Sådan så den her er fire blokke høj. Og så laver vi bare det første gulv. 3, 4. Så skal du fjerne de der hoppers jo. Ja. Nå, vil du fjerne dem? Nå, det giver vel bedst mening, ja. Hvad skal det være? Skal det laves ud af sten? Gulvet? Ja. Vil det her træ ikke være pænt? Sådan lidt et træhus. Over det hele? Sådan lidt et sommerhus. Ja, gulvet. Over det hele? Vil det ikke være pænt? Vil det ikke være pænt? Vil det ikke? Så skal vi lige skaffe for os nogle ting. Nå, hvor du sidder der og sådan. Åh, vi skal skaffe noget. Jeg går lige ud og så smadrer nogle dyr. Okay, vi er du klar? Jamen, vi skal have noget. Må jeg kan gå ud og få noget mad? Vi har næsten ikke noget. Vi har ligesom lidt brug for mad for at overleve. Du skal se noget andet. Skal jeg se noget andet? Og kom med ud. Åh? Hvor er du henne? Hvor er du henne, sød? Jeg er lige over ved forne. Jeg skal lige have noget kebabs. Okay, du skal bare have en kebab. Jeg skal have noget kebabs. Jeg kommer tilbage. Du skal have kebab. Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Kan jeg komme over til dig? Nu er jeg her. Okay. What? Er du klar til at se magi? Jeg vil altid se magi, sis. Okay, det er godt. For det første, vi skal bruge birketræer, fordi vi skal vi skal lave gulv ud af birketræ. Det her op. Nej. Prøv så. Ja. Yeah. That's magic. That's weird. Hello? Magic. Hvorfor virker den hurtigere? Se, der er en birketræ. Den er sød. That's very cute. Der er også en birketræ. Den er også meget sød. Okay. Ja. Birketræer, I skuffer mig. Kom. Gør nu det, I skulle. De skal bare gro, og så er det det. Hvad skulle de ellers gøre? Jeg planter lige et par stykker. Nå, så tager så har vi også fået træet. Det er også fint. Jamen, vi skal alligevel bruge birketræet anyway. Birketræer, I gør det pinligt for mig. Men hvad skal du have? Gør nu det, jeg skal have. What you need? Okay, birketræer, kom så. Paf! Gro. hvis bare man kunne få ting til at gro, vil bare sige paf! Ja, men du ved, hvis nogen siger, at jeg har grønne hænder, i virkeligheden har jeg faktisk bare eksplosive hænder. Det er rigtig explosive. Ej, kom så. I gør det akavet for mig. Jeg skal jo ligesom vise det seje nye. Pili! Og så sker der bare ingenting. Pili! Kom nu! Hvad var det, du skulle imponere mig med? Hvordan var det, du skulle score mig? Er det de store scoretræk, jeg fornemmer? Ja. Nå, men jeg kan bygge første omgang. Nå, søde, det gode er, hvis vi gerne vil have forskellige. Okay, søde. Yes. Se det her mere som det her, vi laver nu. Det her gulv her, ikke? Når du indenfor. Der, det er ikke så meget gulvet. Det vi laver, det er loftet. Det er da også pænt, det træ, er det ikke det? Men så er der både loft. Fordi det jeg tænker, det er, vi laver den 4x4, du ved, hernede, ikke? Der er en 4x4, for der har vi allerede et gulv.
Men så hvis du nu lægger din næste blokke her, i det her niveau, ikke? Ja. Wow, det var ikke før, du trykkede på start optage. Ej, det var faktisk helt utroligt. Så tænker jeg lidt, så kan man ligge gulvet oven på dem der. Så kan man ligesom lave sit eget gulv i hvert rum. No! Så hvilken blok vil være godt der? Mm. Til ligesom at bruge som et loft? Et loft? Mm. Jeg synes ikke sten. Jeg kan godt lide en lys farve. Måske noget hvidt? Hvad er hvidt? Quartz? Quartz kunne være aesthetic. Der er også diorite. Det ser sådan lidt beskidt ud, gør det ikke det? Jo, det er lidt grimt. De ser lidt... Jeg synes, quartz er flot. Men søde, har du nogen ensom? Hvis vi skulle gøre det her, ikke? Det ser fedt ud, ikke? Ja, det ser fedt ud. Men har du endnu med ensom, hvor lang tid det går ud? Det tager for os at samle alt det der quartz. Altså, vi skal i hvert fald have en silk touch, Birka. Ikke en silk touch, en fortune. Har vi et nemmere materiale? Hvad med... Fordi jeg tænkte, at hvis vi kunne lave vores første etage... Mm-hmm. Og vi kan selvfølgelig altid erstatte det bagefter, det er selvfølgelig også mulighed. Det kunne man også godt. Okay, så erstatter vi det bare senere. Men vi skal jo også have en trappe til at komme opad. Mm-hmm. Hvor skulle man stille den henne? Er det også sådan, skal det være en rund trappe? Eller ja, jeg kunne godt tænke mig sådan en spiraltrappe. Ja, sådan rund, ja, præcis. Det kunne være meget sejt. Skal det være i hjørnet, eller skal det være i midten, eller... Du ser også grunden til at gøre det her, ikke? Det her, det er loftet, det her nemlig, jeg ligger på lige nu. Yes! Det er fordi, så kan vi nemlig lægge vores egen blokke på toppen. Vores... I see. Hvis, ja. Det er jo, så skulle man faktisk... hvis nu jeg siger det, så gør jeg sådan her. Ja. Yeah. Der er ingen grund til, at vi gør det med de her blokke, fordi det kræver bare mere. Skal vi bare fjerne dem alle igen, så? Jeg kan bare fjerne lidt af dem. Fordi vi bruger slaps i stedet for. Slaps. Slap, slap. Men kan man ikke bruge den her til at lave slaps med? Og det er en stonecutter. Var der ikke også en woodcutter? What? Er det ikke engang en wood? Det ligner en woodcutter. Ja, det er en stonecutter. Den ligner sådan en, man bruger i sløjt. Værsgo. Okay, snart. Nu har jeg lavet en masse slaps i stedet for. Måske burde jeg lige stå lidt højere oppe. Det vil nok være hjælpe lidt på det. Men se snart. Det er faktisk også ret pænt. Det virker også til det højere op til loftet. Det kan jeg faktisk godt lide. Ja, men så sørg for, at der er mega højt til loftet. Ja, jeg kan faktisk næsten bedre lide, at der er den afstand op til loftet i stedet. Ja, det andet, der kunne man godt sådan mere, eller sådan lige ane loftet. Og det kan man jo normalt ikke, når man bor et sted. Der plejer man jo godt kunne ane loftet. Præcis. Good job, sis. Du er så god. Så det er god. Loftet, det der. Og så sætter vi bare nogle blokke ovenpå, som så skal være gulvet. Ja, god idé. Jeg ved det. Jeg er fuld af gode idéer. Du er fuld. Nej, det er jeg ikke. Ja, for du kan ikke få noget at sætte de her på rigtigt. Det er faktisk svært at sætte dem på ordentligt. Jeg har også lige to, jeg også lige kan... Oh my god! Ah! jeg tager dem, som du failer med. Sådan der. Den tager jeg lige imens. Sådan der, sådan der. Så hjælper jeg sådan lige en lille smule. Den kan også lige blive rettet til. Prøv lige at se her, mand. Oh yes. No! Jamen! Så mangler vi bare lige at lægge de der ude i siderne. Så skal de op og plukke mere træ. Kan du så prøve at lære det der scoringstrik på mig? Okay, okay. Jeg tror, vi skal til at sove. Okay. Men du synes, det er vant til... Træ! You did not do it. Yes, that tree did not do it. Make your magic, siske. Men jeg har ikke noget bone meal. Skuffende. I don't have bone meal. You don't have bone meal. But I don't have bone meal. You... Ej, jeg går også lige i seng, søde. Nå, okay. Skal du bare i seng nu allerede? Jeg går helt i ærligt, seng klokken nu. Er kun 8. Har faktisk lidt mere. Eller klokken eller andet. Jeg ved ikke rigtigt, hvad klokken er lige nu. For folk, du gik oven i en kartoffel og ødelagde den. Jeg skal dræbe dig, din kartoffel, skal jeg. Du er en kartoffel. Jeg er ris. Mhm. Det er faktisk rigtigt. Søske er faktisk en kartoffel. Jeg er lidt mere pomfrit. Du er faktisk lidt en pomfrit. Du er sådan... Okay, jeg ved godt, hvad jeg vil lave. Nu skal bare se. Nu skal jeg se løg. Du har knap nok spist morgen, du er allerede klar til at arbejde herude. Hvad er det for noget dedikation? Bidde gød! Jeg smider noget kød!
Jeg synes altid, det lyder som om, at du synger Pokémon. Nej, det er... Det var, det hedder... Stardew Valley-musik. Åh, jeg synes, sådan nogle grå får de søde. Okay, ved du hvad, nu, vi bliver nødt til, jeg bliver nødt til at vise jer det, guys, i dag. I bliver nødt til at se, hvad det er, der er sket. Der er kommet bier, I ved. Der kom bier. Ja, du skal jo... Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Der er kommet bier, ikke? Og jeg prøver jo ligesom at vise jer noget. Men det lykkes bare ikke lige nu. Jeg skal nok lige prøve at tage mig sammen. Det lykkes ikke at score sammen på den her måde. Hvorfor går der også creeper rundt over det hele? Hvordan laver man polish stone? Altså, jeg sidder lige og så samler nogle ressourcer, så jeg sidder lige og skaffer lidt, du ved. Okay, hvor skal vi have vores trappe? Hvor synes du er bedst? Ej, hvorfor spørger jeg dig? Du er altid dårlig til at tage beslutninger. Hvad med lige hjørnet her? Jeg skal lige tilbage igen, søde. Jeg har lige været ude og så samle kød, fordi vi manglede. Kan vi så lave en... Jeg hopper tilbage, Sami er klar til at hoppe tilbage. Hop, hop. Oh yes. Så? Sami er den vilde morder ude i farmene her. Ude i vildmarken. Der bliver tæsket lam, grise og kyllinger søde. De skal også dø. Ah, de er cute. De smager godt. Ej, jeg kan stadig godt lide vores hjem. Det er stadig mega pænt. Okay, så jeg kommer over til dig nu. Ja, det har du også bare godt. Nå, det er fint. Jeg skal være så flavet med den attitude. Åh. Oh. Hvad? Åh, oh. Jeg er måske bygget lidt for tæt på. Åh, oh, må jeg sige. Ah, jeg er bygget for tæt på. Åh, oh, det er ellers en pæn en. Hvorfor er det egentlig en stentrappe? Skal det ikke være det? Jeg synes bare sten, det er bare sådan en kedelig grå farve. Åh, søde. Jeg er sådan en trætrappe. Okay. Nå, hvor er det søde. Nej, træ. Ikke 100% træ. Nå, det kan også være en quartz-trappe, sådan en hvid. Okay, lad os se lige, man kan lave quartz. Det kan man. Quartz-trappe, vi skal have en quartz-trappe. Det kunne være pænt. Sådan rigtig... Hvad var det, der larmer med? Er der noget... Er det dig, der gør det? Ja. Jeg var lige sådan uden... Om der sådan var nabo uden for det lige larmede, altså. Okay, snart. Vi skal have en quartz trappe. Og så der. Ja, yeah, hvor fin. Ja, det er meget bedre end det er meget bedre end sådan en hvad nu det hedder stentrappe. Sådan her. Meget mere majestætisk. Skål for det. For jeg sammen har te. Ah, jeg kan godt lide lakrids te. Det er sjovt, fordi jeg kan ikke lide lakrids, men jeg kan godt lide lakrids-te. Yeah. Oh, vil du fjerne den der nede i bunden? Nå, du har lavet sådan en lille... jeg har det der, hvor jeg ikke kan gå ned. Eller medmindre jeg lige dukker mig. Sådan der. Hvad finder jeg? Nå, den her skal jeg fjerne. Okay. Den kræver lige lidt. Nå. Prøv at se! Den er nice! Det ligner sådan en statue! Og så skal vi bare lige... Se, så kommer man op til overetagen! Lol, hvor cool! Og så laver vi bare lige... Kan vi lige sætte de her også? Der skal vel også lige være her? Nej, fail. Oh my god. Der skal ikke være der. Og så kan du se, nu skal vi så have lagt et gulv herinde. Ja! Fordi lige nu, der er der ikke et gulv her. Lige nu, der er det jo bare... Det er det jo bare det andet. Skal det også være slabs, eller skal det bare være... Det kan være, hvad vi har lyst til. Så skal vi faktisk lige have den her til at gå lidt længere opad, jo. Hvorfor? Fordi der kommer et lag ekstra på. Nå, ja, det er rigtigt. Du tænker godt. Ej, det bliver så godt. Det er faktisk ret forfriskende, at man faktisk kan komme op nu uden problemer. Så begynder det virkelig også at ligne noget herinde. Ja, jamen, det ligner virkelig noget. Og nu håber jeg også snart, at det der, de vokser, så jeg kan vise det der søje. Prøv at se! Hey, så skal vi bare have en squawk-piller. En squawk? Yes, en enkelt squawk-piller. Oh my god, jeg håber virkelig også bare, at vi kan få et kisterum snart. Ja, sådan opbevaring. Det værste burde man faktisk ikke få sin opbevaring op i øverste etage. Eller i kælderen. Hvilken kælder? Hernede. Nå. Det kunne faktisk være et fint opbevaringsrum. Er det her, vi går ind i indgangen, er det en kælder? Ja. Er det ikke en kælder? Ej. Kunne det ikke være cool? Okay, jeg har en god idé.
Okay. Hvad hvis du hovedet engang er her? Hvordan skal man så komme ind? Sådan så man slår mund, sådan så det er igennem munden. Men hvordan skal man komme ind? Det er selv. Kan man ikke gøre sådan med nogle pistons og sådan noget, og den så sådan, du ved, at munden åbner, sådan den åbner lige her. Så de her fire blokke, de åbner. Det kunne være lidt cool på en eller anden måde. Kunne det gå sådan, sådan her? Problemet er altså bare lidt, det er meget... You said. Hvad? Look, you're crying. Jeg skal bare lige se, hvordan det så ud. Sammy, jeg græder. Jeg drukner mig selv. Jeg drukner mig selv og græder. Okay, kom så. Planter, hvorfor er I så nederen? Oh my god. Jeg synes ikke, det er sjovt som mere. Vores episode titel er snart clickbait. Ja, helt ærligt. Sæsk, få nu din dumme træ til at gro på den rigtige måde. Jamen, jeg kan ikke gøre for det. Jo, du kan. Det er tilfældigt. Hack. Hvad er chancen? 1 ud af 10. Virkelig? Ja, det er derfor jeg bare sidder og prøver at få det til at virke. Kan hun ikke finde nogle nye områder, der måske havde? Du ved godt, hvor langt vi skal hen for at finde et nyt område. Vi skal virkelig langt hen for at finde det. Fordi vi har jo gået så meget. Men jeg vil gerne se. Ej, kom nu, helt ærligt. Jeg vil gerne se bier. De er søde. Jeg elsker bier. Bier cute. Ligesom Sammy. Det er fordi, der er en 1 ud af 10 chance for, at når tre spawner i plains, som er det område, vi spiller i. Men er det kun en birketræ? Alle træer også. Jeg tror også, det er andre træer, kan. Hvorfor har du så ikke brugt alle andre? Det er mere, fordi vi har brug for birketræer. Det er din hemmelighed. Jeg sidder også og tænker, måske skal vi også til at få organiseret lidt herinde, fordi det er lidt kikset. Vi skal organisere os. Det er din hemmelighed. Men nu sætter jeg bare en masse. Plant en masse træer. Så skal være det sidste, vi gør, ikke? Så kommer der altså sådan en lille, sådan små søde nogen. Sådan små søde banditter. Der skal bare komme så mange søde banditter. Yes. Det er lige præcis det, vi venter på. Wow, vi er virkelig miljøbevidste lige nu. Ja, men det er faktisk Team Trees. Team Trees. Ja. Team Save the Planet. Ja, det er Team Trees her. Vi sidder bare planter træer, altså. Robin og Sammy er godt for miljøet. Vi er mega godt for miljøet. Det er faktisk virkelig godt for miljøet. Ved du hvad? Okay, det kunne faktisk være sjovt at lave sådan en, udregning med, ikke? Ifølge hvor meget CO2, sådan træ, som i Minecraft lige absorberer. Hvordan vil du nogensinde regne det ud, når det er Minecraft? Fordi enhver Minecraft-blok er 1x1 meter. Så du kan faktisk godt regne ud, hvor meget træet egentlig er, og hvor meget det vejer. Oh my God. Hvor meget CO2 det så har optaget i løbet af dens liv. Så kan du faktisk sige, at i Minecraft, der er der faktisk der er ikke for meget CO2, de træer her kan tage på ingen tid. Hvorfor? Er det ikke bare fantastisk? Hvorfor blev en kæreste med sådan en nørd? Nå, du er så sød. Hvorfor er det, du er så nederen og sidder og siger sådan noget om mig? Ej, du ved, jeg elsker dig. Ja. En lille smule. Jeg synes ikke rigtigt, at der sker noget med de træer. Men på det, vi har ikke noget bone meal. Har vi ikke nogen knogler? Jeg smadrer dine knogler. Jeg smadrer dine knogler. Jeg tager dine knogler ud af din mave. Jeg gør dig om til lever. Til lever? Ja. Jeg synes ikke rigtigt, det lyder som en særlig smart måde at gøre det på. Det synes jeg. Så giv mig noget lever. Du lever. Se. Du lever. Det er virkelig... Det værste, der mangler virkelig lidt nogle vinduer hernede. Så er det faktisk måske fint nok, hvis det her det er et kælderrum, man kommer ind af. Er det ikke også fint, at opbevaringen er nede i kælderen? Jo, for der plejer aldrig at være sådan rigtig vinduer i en kælder. Hvad skal vores gulv være lavet af? Det her gulv? Ja. Burde det så ikke bare være hvidt gulvtæppe? Det kunne det godt være. Vi har hvid vuld. Det vil faktisk være ret cool. Så skal vi lave en lille farm. Er det ikke fint? Det er faktisk pænt. Det ligner sådan en lille pude. Man kan sådan hoppe på det. Det er mega hyggeligt. Det er faktisk rigtig flot. Mange tak, Sisk. Så kan vi også farve det nemlig, de forskellige rum, vi laver. Okay, det lyder som en god idé. Det synes jeg, vi skal. Så tænker jeg lidt, skal vi ikke have en enchanting rum i en af rummene? Vi har virkelig brug for en enchanting, sådan så vi kan... En enchanting ikke ind i det der blå rum i dit område? Nej, det er det ikke. Det er jo netop på talen nu. Det var en charming far. Ja, vi har virkelig brug for det.
Det er faktisk rigtigt. Ej, det bliver også cute, det her. Det er cute. Okay, jeg har lavet nogle bogreoler og en enchanting table. Så sætter jeg den bare herover i hjørnet her. På din side, ja. Okay. Åh, så kan vi også begynde at enchant igen. Wow, der begynder virkelig at ske meget med det her område. Og så sætter jeg lige en enkelt blok her, som den kan stå på fra starten af. Og så kan vi eventuelt enchant en bog. For der kan vi få sharpness. Der er fortune en! Vi skal have fortune. Okay, hvad level... Prøv at se, hvad du kan få, når du sætter en bog ind. Jeg har ikke nogen lapis. Jeg har ikke noget lapis-sød. Det behøver du ikke have. Du kan bare sætte en bog ind. Så kan du se, hvad du kan få. Okay. Jeg kan få... Power 1, Bane of Arthropods 2 og Quick Charge 1. Okay. Hvad er Quick Charge? Det ved jeg ikke, hvad det er, man kan sætte hurtigt en crossbow eller sådan noget. Jeg ved for bare, at jeg kan få en Fortune 1. Men jeg skal level 20 for det, og jeg er kun level 15. Jeg synes ikke rigtig, at jeg får så meget spændende i mine. Vi skal også have fat i i nogle forser. Okay, nu må det være der. Er der kun synes et træ, der er vokset? Bliver vi trolled eller sådan noget lige nu? Vi er virkelig ikke plantet på vores side. Bliver vi seriøst trolled lige nu? Yep. Jeg ligger og sover. Okay. Det kan vi også godt. Tror du, træet vokser hurtigt, hvis vi sover? Ja, meget. Save the planet. Come on. Come on. Okay, nu skal du så. Nu kommer det. Random tick speed. Er du klar? Yes. Grå de klassiske. Wow, jeg vidste ikke, man bare kunne gro med indstil. Det gik stærkt, hva'? Hold da op, der var sket meget i løbet af den nat. Okay, er der så nogen, der har noget spændende? Er der... Kom nu. Virkelig? Kom nu. Er det fordi, vi allerede er i området i forvejen, at den så ikke kan? Jamen, det skulle være 10% chance for, at der spawner bier på et nyt træ. 10% er faktisk også ret lidt. What? Det er jo mega mange træer, det her. Der er ikke nogen. Vi er gode for miljøet, I guess. Det her, det er løgn. Hvor er vores bier? Har du set, hvor store inde træerne egentlig er? Træerne er blevet mega store. Hvor er vores bier? Hallo? Hallo? Hallo, og lige et øjeblik. Hvor er alle mine bier? Alle mine bier. Okay. Oh my god, hvor er alle vores bier henne? Ved du hvad, jeg synes det... Guys, vi bliver nødt til at sige, at der er noget galt med bierne. Bierne er ødelagte. Men jeg har faktisk et dagens spørgsmål. Det er godt, når du har fordi et. Nu snakker vi om bier. Og ved du hvad, vi skal se den! Vi skal se bier! Vi stopper ikke, før vi har set bier. Nej, men hvorfor er det ikke nogen bier? Hvad? Okay, vi kan godt snyde lidt igen. Så skal man snyde, ikke? Jo, man kan. Jo, man også. Vi fjerner de her træer, ja, ikke? Ja. Vi kan så også sætte ild i dem. Er det ikke bedre, vi holder træerne? Team Trees. Hvad var dagens spørgsmål? Ja? Hvad var dagens spørgsmål? Dagens spørgsmål, det er faktisk noget relateret til bier, fordi som I nok ved... Eller som I måske faktisk ikke ved, så er der jo faktisk en ting med bier, og det er jo, at bier faktisk ikke rigtig har lyst til at stikke dig. De er faktisk rigtig cute. En bier har ikke rigtig lyst til at stikke mennesker. Og i det hele taget stikke, og der er faktisk også en rigtig god grund til, at de ikke har lyst til at stikke. Fordi når en bi stikker nogen, så dør den. Ja, det er så sandt, de dør, når de gør det. Det er selvforsvar. Ja, ikke? Så det med, at de er decideret lavet til, at de dør, når de laver selvforsvar. Eller som søsker vil sige, de er programmeret til det. Ja, ikke? De er programmeret til, at de dør. Men det er ikke, de er mega sundt, så de vil bare gerne forsvare sig, og så dør de bare sådan, ikke? Vi har faktisk ligesom, en ret tragisk historie. Jeg har haft en bi, der fløj ind i min sandal, og så stak den mig i foden. Og det er bare så sundt, ikke? Fordi... Det er jo mega synd, fordi bien, altså ja, det gjorde mega ondt i foden, men det var bare synd, fordi man ved jo bare, at bien den dør bagefter. No, så man er, no, bee, don't do this. Bee, why you be this? Why you be like this? Why you be like this, præcis. Det er også det, man har ikke ondt af sig selv, man har ondt af bien, fordi det er bare sådan, man vil ikke gøre noget ved den. Okay. Stakkel, de er søde. Du skal bare se. Jeg er ellers gået op igen. Har du groet noget nyt?
Jeg gør lige det første, jeg kommer ud til den skovbrand. Ja, jamen, det er fordi, at vi lige sørger for at få fjernet det, vi havde plantet. Oh my god. På en effektiv måde, så ikke? Det kan jeg se. Det var meget effektivt. Well done, søske. Oh my god, er det bare mig, eller kommer der bare ingen? Jeg synes virkelig, vi er uheldige med de biler der. Jeg vil så gerne bare... Oh! Hey, søske! Hold op, mand. Det er ligesom, om det hele er lavet ud af papir eller sådan noget. Ja, det gik bare i stykker ud af ingenting. Wow. Det gik hurtigt lige pludselig. Men, okay. Hvad sker der for det her? Hvorfor spawner de ikke? Der er et eller andet galt. Ingen af dem her har spawnet en bikube. Er der et eller andet... Er det blevet ændret, eller hvad? Har vi gjort noget forkert, eller sådan noget? Men ellers skal vi bare spawne en lige i starten. Yes. Ja, ved du hvad, det gør jeg vi. Vil se bier. Jeg vil også se bier. Nu må vi tvinge dem fra. Og det er også bare fordi, ellers så skal vi lave et helt ny map, guys. Så. Bisiske. Sådan her. Bee. Swarm. Simulator. Okay. Ja. Og så sidder sådan en der. Og så tager vi lige. Se, nu gør vi sådan her. Den er rigtig søde. Og jeg glæder mig til at se en. Sådan der. Wow, den er sat til 1000. Ah, der kom. Det tog godt nok lang tid. Okay, sådan der. Ej, se, der voksede bier på den. Ej! Nej, det var utro... Hvad sker der? Nej, der kom bier. Ej, må du se? Nej, der kom bier af sig selv. Ej, Swiss, det er fantastisk. Prøv at se, hvor søde det er. Vi har ikke nogen blomster. Skal de have blomster? De skal have blomster. Nej, den ene af den rejser allerede mega langt. Nej, der skal ikke begynde at rejse nu, så jeg skal finde dine blomster. Jeg tror, vi har nogle blomster i det andet rum her. Jeg elsker din overly forced reaktion. Okay. Nej, de er allerede fløjet væk. Se, blomsterbier. Se, bier, blomster. Det begynder også med B. Se. Hvad så, blomster? Kom her. Kom de over? Nu? Den der. Se nu, den er sådan ikke. Nej, hvor er de så? Bi, du skal komme med mig. Bi, derover. Kom her. Nå, hvor er de så? Hvad kan man så gøre med dem? Hvor er det tyk. Det er det mega... Jeg har et eller andet for humlebier. Jeg elsker humlebier. De er nogle af de sødeste dyr. Bi, kom her. Nej, ikke luk til den blomst der. Kom her. Kom herover. Lol, kan man tiltrække den med dem i hænderne? Hvis du bare har en blomst i hænderne, så bliver jeg tiltrukket. Lol, hvor cute. Så. Ej, hvor er de så. Kom så, der er masser af blomster. Prøv at se, hvor lækkert det er. Masser af blomster. Prøv at se, det er sådan en. hvor er de så. Hvad kan man ellers gøre med dem? Hvad? Men så se, nu er de i gang med det. Det kan de da ikke svare på. Så kan man se, nu går de. Se, nu gik de ind i bikuben. Det er fordi de har fået honning. Sådan der. Nu bor det den. Nu laver de honning. Du kan høre den. Sisk, hvordan laver man honning? Fortæl mig historien om, hvordan man laver honning. Det ved jeg da ikke. Altså, bierne æder ting, og så brækker de sig. Er det ikke faktisk det, de gør? Ja, de æder nektar, og så brækker de sig ind i den. Ja, okay, det er ikke særlig charmerende. Og så bagefter, når de har brækket sig, så går menneskerne bagefter og tænker, lækkert! Og så, det spiser vi lige det der! Det skal vi da lige have til middagsmad. Det skal lige smøres på min rugbrød. Så prøver vi lige på et stykke brød, og så er vi glade. Jo, jamen, hvis det er sådan, det fungerer. Er det ikke bare dejligt? Hvad blev den sidste bi? Den fløj over mod, den rigtige vej, hallo, den løber. Hallo, bi. Hvor blev den egentlig af? Jeg så den flyve den her vej, og nu er den bare væk. Den er herovre, jeg har fundet den, den er langt væk. Den er helt herovre. Holy moly. Den vil bare ikke bo sammen med os. Bi. Kom. Har du fundet den? Ja, se. Den er over ved mig. Den har også pollen på sig. Prøv at se, du kan se, den har pollen. Den har pollen på sin numse. Hvor den kære. Den er bare sådan, så spytter den pollen ud. Det smarte er, hvis den kommer over vores kartofler, ikke? Så gror kartoflerne hurtigere. Did you know that? Hvad gør de? Ja. Er det sådan her, man lokker sådan
sådan like, det her, det er jo sådan, man lokker bier. Ja. Du mener sådan, man er børnelokker, okay. Ja, okay. Kom så, bi, kom så. Den her vej. Yay, du er en god bi. Det var sådan, det var, så vi fik tre bier. Skal de ikke have nogle navn? Åh, oh, har vi navneskilt? Nej, det har vi ikke. Jo, har vi ikke det? Jeg mener altså, vi har et name tag i en af kisterne. Name tag, name tag, name tag, name tag. Jo, det har vi. Den ene skal hedde Troels. Hvorfor skal en bi hedde... Hvorfor skal bien hedde Troels? Så bier... Okay, hvad skal den ene hedde? Torben. Kan vi kalde en anden for James? Vi skal have en James. Hvad hedder den der i Bee Movie? Det ved jeg. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har aldrig set Bee Movie. Jeg ved bare, at den er forfærdelig. Jeg har hørt, den ikke skulle være så god igen. Jeg ser noget James! Åh, lad den hedde James! Hvor sej! Så er det James! Vi har Bee James! Jeg synes, vi er gode til de her navne her. Jeg synes, vi er fantastiske. James, kan du ikke lige gå og pollen vores, og prøve pollen over vores afgrøder? Nej, det kan den så ikke. Den er bare så ikke for seriøs. Og kan det bi for James? Ses tumper! Ej, kan vi ikke også få en bi, der hedder Alfred? Alfred? Og så skal vi have den sidste, der hedder... Den skal hedde... Albert. Nej, fordi så rimer der snakker for tæt på hinanden. Alfred. Alfred. Vi har Alfred og James, og så har vi... Yrsa. Nå, så du mener, den sidste er en pige? Okay, søde. Og klar? Yes. Åh, den er ikke klar til at... den er ikke klar til at tage høsten. Åh, det er sådan, man høster. Ja, man kan høste den. Åh. Så kan vi også bygge vores egen bikube, så vi kan lave flere bikuber. Og så kan vi få flere bier. Åh, hvor cute. Det er fordi, lige nu har vi kun tre jo. Men hvis vi får, man kan nemlig bruge blomster på dem, så kan man få flere bier jo. Og så hvis vi får flere bier, så kunne vi have flere bikuber. Og så kunne vi have endnu flere. Så vi skal faktisk have en bifarm. Ja. Hvad skal man bruge honningen til? Man kan spise det. Det giver 5 hjerter. Lort, giver det så mange hjerte? Eller 2,5 hjerte, vist. Der er rimelig men det fjerner også forgiftning og sådan noget, og man kan også godt lave honningblokke. Lort, hvordan ser honningblokke ud? Jeg aner det, ikke? Det skal vi lave. Hallo, hvordan skulle jeg vide det? På en ting, honningblok, er det så sødt? Er det sådan noget, man sådan kan spise af? Det kunne være nice, hvis man kunne. Jeg synes, det er lidt, der er lidt manglende diversitet i blomsterne her. Det er bare lidt sådan blå. De er flotte. Nå, sig mig noget med ukrudt har overtaget. Nej, nice, det er meget at lade i blå. Du skal ikke sidde og kalde dem ukrudt. Det er ukrudt. Det er ikke ukrudt. Vi glemte at lukke døren efter os. Nu kommer der bare monster ind om natten. Jeg håber ikke. Come on. Hvad med bierne? Er de friske nu? Hallo, bier. Nå, de gik i seng, for det var nat. Ja. Hvis man højreklikker med en blomst på den. Se. Så nu. Hvad gør den så? Ding! Jeg fik en lille minibi! Nå, hvordan fik den en minibi? Når man højklæver på med blomster, så får man flere. Og så er det en sød minibi! Hvordan vi kan ikke, der er ikke nok bier til det. Ej, hvor er det sødt! Okay, jeg kan faktisk godt lide det her med bierne, det er faktisk ret cute. Oh my god, de er mega tykke. De er mega søde, jeg elsker dem! Hvad betyder det så egentlig, at de stikker ind, hvis man slår dem? Ja. Det har man nok ikke lyst til. Vi skal nok ikke slå dem, fordi det bliver de ikke så glade for. Nej, jeg vil heller ikke slå dem, de er mega søde. Du kan også godt se, de har den der lille, de har der stinger. Prøv at se. Kig på deres numse. No. Du kan se, de har den der lille prik. Det er sådan en lille pinde. Den har deres dens nål. Eller dens, hvad kalder man det? Dens stikker. Dens lille stikker. Så de sidder. Værsgo. De holder mega meget øje med det, bare snakke. Læg den. Læg blomsten. Ja, jeg vil blomster. Det er sådan en lille familie. Vi skal have flere name tags til dem. Hvor er James? Der er James. Ja, det er James. Og vi skulle have en Alfred. Vi skal have en Charles. Okay, vi er den sidste af Charles. Okay, hvad er der ellers? Der er James. Nå, de alle sammen har... Nå, så den kan ikke komme indenfor. Den er bare sådan... Emeline! Nå, hjælp! Den er helt fyldt op nu. Fordi hvis den lige kan blive færdig, ikke? Så kan vi tage dens beehive-ting. Og så kan vi lave vores egen beehive, mener jeg. Vil man så lave sin egen beehive? Hvad? Hvordan laver man sin egen beehive? Jeg mener, det er... Jeg kan lige se her. Jeg kan se lige. Men jeg mener, det er, at man gør det ved at... Ja, man skal bruge 3 honeycomb. Okay. Og lige nu har vi ikke nogen...
Særlig. Åh, de var sådan helt splattet på bagdelen. De er mega cute. Jeg kan godt lide de her bier. Det er faktisk meget sødt. Så måtte arbejdet med huset lige gå lidt i stå. Vi blev lige nødt til at lege lidt med bierne. De er lidt søde. Ja, de er lidt søde. Men nu skal vi lige se. Jeg mener man højreklikker med en... kan du høre det? Hvad for noget? Hvad betyder noget det? Det var bare sådan... Jeg kan ikke høre det. Siger de noget? Ja, den skal bare være færdig. Og hvad er det bedste, ikke? Hvis den nu kommer de ud, ikke? Så er de jo sure, fordi... Logisk nok har vi taget den til hjem. Det er jo ikke så godt. Nej, det er ikke så godt. Det er lidt synd. Men hvis nu vi lige går tilbage herind, ikke? Mm. Hvis nu vi går herind, så tager vi lige et stykke kul. Ej, det er så for cute, det her. Det er helt vildt. Så laver vi et bål. Et bål? Så. Er den klar? Nej, det er den ikke. De er stadigvæk derinde. Hallo! Tror du, de fester derinde? Søs, nej! Du må ikke ødelægge den. Søs, kan du få den der øks væk? Få den der øks væk. Jeg skal ikke se. Søs, lad være. Det er de ligeglade med. Det er sådan. Du skal ikke ødelægge bikuben. Det er cute. Okay, kom så bikub. Du kan ikke bare sidde og tro dem med den der. Lol timing. Lol, så gik de ud. Fordi der. Men kan jeg kasse? Søs, du skader en af dem. De dør. Oh my god, I er dumme. Stakler. Hvorfor er I sådan nogle åndsboller? Hey, den er fyldt med honning. Ja, øj, der er meget honning i. Prøv at se, hvor honning der er. Fyldt op. Hvordan får man fat i det? Er du klar? Ja. What? Hvad gjorde du? Jeg stjal deres honning! Det må man ikke gøre. Nej, men lige. Stak de mig ikke alle sammen? Men skal man ikke have honning for at hele sig selv? Hvad skete der så? Er du okay? Det er ikke så meget det. Har de ikke alle sammen stukket mig? Hvorfor? Nu er de sur. Den ene er normal igen. James er normal. James er ikke sur længere. Den har stukket mig, har den ikke? Når du tænker, den dør. Eller hvad tænker du? Jeg synes, den virker det fint. Gør den ikke det? Har vi ikke en stor bi mere? Hvad får det søde? Er den klar så? Nej! Ja! Du dræbte James! No! Nej, den lille dos! Hvorfor gjorde du det, sis? Men jeg tænkte ikke over det. Jeg ville bare tage dens honning. Men du dræbte James. Den kan kun... Vi har lige snakket om med bierne. Hvis de stikker, så dør de. Okay, du bliver nødt til at nametag dem igen. Vi har ikke et nametag. Nå, vi har fået 4 nye bier. Så har vi James den anden. Ligesom med... Ved du hvad? Jeg må også godt lave fejl. Du dræbte Lars Larsen. Okay, det er fint. Du slog ham bare ihjel, altså. Du myrdede ham bare med koldt blod. Nej, jeg synes... Jeg har fået honeycombsene. Prøv at se, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet en beehive. Så det er en menneskeskabt en. Se. Lol. Der kan jeg også bo indeni. Så de kan også bo i dem nu? Ja, så har de 2 hjem. Spændende. Mæh, hun synes, du er ihjel. Du dræbte James. Why did you do this? Du dræbte faktisk hele familien. Jeg kan faktisk godt lide det her. Det er faktisk lidt sejt. Det er faktisk lidt sjovt, at man faktisk teknisk set, når man så høster dem, skal man virkelig passe på. For hvis de stikker en, så dør alle dine bier bare. Ja. Det er faktisk mega træls. Det er også tragisk. Det er mega træls, de bare dør også. Sådan, like, nej, ikke dø, det er ikke det, vi vil. Det er okay. Det er faktisk en sej update, den her. Det er en mega fed update. Det er der meget, man kan i den her funktion. Eller i den her update. I like. Ja, det er faktisk mega cool. Se, jeg sagde jo, det ikke var clickbait, vores titel. Udover, at de skulle spawnes, men det er der ikke nogen, der ved. Men det var bare, fordi den ikke gad at spawne ordentligt. Ideen er, at hvis man lægger dem, så vil de komme automatisk. Og det gjorde de jo ikke. Så bliver vi jo ligesom nødt til at, du ved, hjælpe den lidt på vej.
Ja, du ved, hvis de er sådan lidt generet og ikke lige helt tør, så bliver man lige nødt til at hjælpe dem lidt på vej, du ved. Det er lidt sådan, når hvis du ikke tør at komme over, så bare sådan, så hjælper vi lidt på vej. Så hjælper vi bare sådan lidt. Sparker vi bare lige lidt og sådan lidt. Sparker vi lidt? Jeg har lavet en sharpness bog. Der er piercing og protection og lock of the sea. Protect. Piercing, unbreaking. Piercing lyder faktisk nice nok at have, men det er ikke så spændende. Hvad med min diamond? Efficiency og unbreaking. Sharpness 1. Okay. Det kan være, at vi måske også skal gå på forjagt igen for at få noget guld til det. Vi skal faktisk have for. Jamen, altså sådan selve for. Ja, sådan så vi kan begynde at, du ved, at nemmere at have dem. Og en forfar, mener du? Men jeg tror faktisk også, der er en anden ting, der med i dag. Jeg tror faktisk, vi skal til at sige bye-bye. Folkens. Jeg håber, I synes, det var rigtig hyggeligt at se os få nogle bier. Jeg håber også, at bierne, bierne har tænkt sig at blive her. Det er godt. Det var godt. De ligner faktisk, de hygger sig sammen. Tror de skændes? Nej, for se, det ligner, de kysser hinanden. Nå, den ene rådgiver. Nå, den ene anden er bare sådan, at nå, ses! Så vil jeg også sige rigtig mange tak for at være med den her omgang af Minecraft-ekspeditionen. Bie-ekspeditionen! Jeg synes, jeg mistede lige 4 hjerter der. Det er rigtig godt, ikke? Din prut. Vi vil sige rigtig mange tak for det meget, som er derude. Og ja, bye bye!